Hvis du er en elektrisk gravemaskine som denne her, den kan spare samfundet for virkelig mange tons CO2-udledning hvert år. Vi er mange, der spørger os selv, hvad gør vi med klimaet? Hvordan bliver velfærden, når vi selv bliver gamle? Er der nogen, der kan tage sig af os? Vi står med store samfundsudfordringer, som vi ikke bare kan løse hver især. Det kræver innovative løsninger, skabt i samarbejde mellem den offentlige og den private sektor. COBIs mål er at styrke det offentlige-private samarbejde om innovation. Det gør vi for eksempel ved at samle flere offentlige organisationer om fælles udfordringer, så de kan samle kræfterne i stedet for at prøve lidt hver især. Når flere går sammen om et behov, bliver det mere attraktivt for private virksomheder at udvikle innovative løsninger, for så er der større efterspørgsel. Som for eksempel, når nogle af landets allerstørste offentlige aktører går sammen om at få emissionsfri arbejdsmaskiner på deres byggepladser. COBI er et lille nationalt center med kæmpe store ambitioner. Vi har mange måder at støtte innovationsarbejdet på, uanset om det er det lokale plejehjem eller det helt brede samarbejde. Vi er sparringspartnere for innovationsaktive medarbejdere og ledere. Vi udvikler værktøjer og formidler ny og veldokumenteret viden. Sammen med Danmarks Statistik udgiver vi den nationale statistik om offentlig innovation. Og vi er med til at skabe gode rammer for offentlig-privat innovation. I COBI elsker vi samarbejde. Derfor samarbejder vi gerne med dig, der er med til at løfte innovationshøjden i den offentlige sektor. Selv eller i samarbejde med andre. For eksempel private virksomheder. Du kan nemt komme i kontakt med os via vores hjemmeside. Vi står klar. Kom og vær med.